Ham, som har skrevet kommentaren til Johanne, hedder Kenny, og jeg har talt med ham i telefonen, hvor han sagde, at jeg var velkommen til at komme forbi. Mig, ja. Hej, Michael Jeppesen. Velkommen til. Tak. Og tak, fordi jeg måtte komme. Jamen, selvfølgelig. Ej, lad os sætte os ved computeren her. Den er jo meget kontant, ikke? Jo, bestemt, men... Bid i puden, skat. Jeg kommer tørt ind. Altså, det er jo meget... Det er jo næsten sådan noget voldspoesi. Kan du huske, hvilken debat du blandede dig i, da du skrev den? Jamen, det var jo det med... med amning i offentligheden. Om det var okay, eller det ikke var okay, eller hvad det var. Det var det eneste, man hørte i radioen, det var det eneste, man så på i fjernsynet, og på Facebook, der poppede op alle vejen. Hvor til sidst, så blev det bare sådan lidt for meget, så sagde jeg noget til det. Ja, så. Det må man sige, du gjorde. Hvad tænkte du på, da du skrev beskeden? Jamen, jeg tror ikke rigtigt, jeg tænkte. Det var bare sjov og spas, og jeg kan ikke huske, jeg tror, det var en fredag eftermiddag, eller et eller andet, hvor det var noget, vi sad og sagde i klassen, og det var sjov og spas, og så skulle der bare skrives et eller andet. Men du kunne jo faktisk med den besked have gjort nogen helt vildt bange. Om folk de læser det, som, altså det er jo skidesmart, når man sender en sms, eller man skriver en kommentar på Facebook. Folk læser beskeden i den stemning, de selv er i. Du tænkte ikke på, hvordan Johanne hun havde det, når hun så sådan en? Nej, faktisk ikke. Jeg tænker ikke rigtigt, at de sidder og kigger med i alle de der kommentarer, der er på Facebook. Hvis man har et eller andet sadomasochistisk forhold til sin kæreste, og skriver, ja, bid i puden, skat, jeg kommer til det. Så er det jo fint nok. Ja, ja. Men hvis den fremmede skriver det til en, ikke? Ja, det kan jeg godt se. Hvordan kan det nogensinde men det er jo, tolkes på andre måder? Det er jo igen lidt det der med, at så bliver der kastet en bold op, og så griber man den og kaster den videre, og så laver man lidt sjov og spas ud af det. Bum-lum-lum-lum, og så var det sendt, og så griner vi lidt af det. Men det kan man jo ikke grine af. Det er jo voldtægt, mand. Du må ikke finde på at voldtage nogen. Nej, det tror jeg ikke. Tror jeg? Ej, der skal man sgu have faster i kødet, når man... Jamen, det kommer... det kommer ikke an på noget. Det gør det simpelthen ikke. Men nej. Hvad skulle jeg få ud af det? Det bliver jo ikke et bedre menneske af at voldtage nogen. Så. Sådan som hun har læst beskeden, det er nok ikke sådan, som den har været ment. Nok. Ja, det er ikke sådan, den har været ment. Altså, den har ikke været ment som noget ondt, eller nu kommer jeg efter dig. Jeg kommer ikke og få hende til at bide i puden eller noget som helst. Der er ikke noget ondt i det. Det var bare ren spas og løjer. Tak fordi, at jeg må komme hjem til dig. Jamen, det var så lidt. Ha' det godt. Lå, tak, og i lige måde. Hej. Kom godt.